Jeg har bare for at stjæle mine bønner egentlig. Undskyld mig. Hjælp mig. Nope. Undskyld mig. Hejsa. Han kan parkour lige pludselig. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Harry Potter. Og jeg skulle lige til at sige The Chamber of Secrets. Det var ikke godt nok ikke det, den hed. Flammenes pokal. I dag skal vi fortsætte. Ej, det skal vi ikke. Bare er vi færdige med den her. Jeg mener, hvis vi er færdige med den her. Så vi skal faktisk i The Forbidden Forest. Og vi kan vælge igen. Okay, lad mig tænke. For den første her, lad os bare være Harry. Han har vist de fleste gode ting. Og jeg kan vælge dem. Okay. Det vidste jeg ikke. Increase the power of Harry's Axiom. Den har vi igen, den der. Jeg vil faktisk gerne starte spillet, hvis jeg må. Den er smuk. Nå ja, den kommer faktisk også nu her. Åh, vent, der er ikke subtitles på. Jo, der er. Boys og girls. Okay, der er tekst på. Godt at vide. Og der er skjold, som vi skal finde igen. Den kunne jeg godt nok ikke ramme, men okay, den talte åbenbart. Hun er ikke til... Det var det ikke mening. Ham der, han ser dejlig ud, ham der. Hvad er den nu galt? Åh, den kommer igen. Okay. Ja, det var da flot run, det der egentlig. Hallo, virk tak. Jeg ved faktisk ikke, kan jeg faktisk godt ramme de andre med dem her? Åh, nej. Jeg mindes på, om man godt kunne... Ej, hvor de klamme. Hej. Der kommer den smukke igen. Men virker det? Nej, du gør jeg egentlig ikke. Nej, det er jeg ked af i run. Det gør i hvert fald ondt at gå ind i dem. Au. Det er faktisk mine bønner, dem synes jeg faktisk ikke lige, at du må tage. Du kan ikke se, hvor han skyder hen. Ja, der. Det gør... Excuse me? Det er The King fra Orspawn. Der var en, der eksploderede lige der, sorry. What? De eksploderer, når det er de der dogbox, de går hen til dem. Men jeg vil gerne lige åbne... ikke åbne, jeg vil gerne lige løfte ham der. Ikke ham. Ham der. Ja, det var det med flagmusen. Excuse me, dig der. Du, dig, jeg synes faktisk heller ikke lige, at du skal være træls egentlig. Det forstod jeg ikke noget, det der. Hvorfor går han ind i den? Er han klog, eller hvad? Der er logic in this game. Ja, rolig nu. Han er jo ham der svampen herovre. Ham gider altså ikke væk. Nej, hvor hun med. Ja da. Du ser stor ud. Hvem er du? Er det dig fra Twilight? Oh god. Han er så hurtig. Excuse me, my dudesen. Men jeg vil gerne lige... Skub ham bare væk. Ej, det er jeg ked af, run. Let's go. Det er rigtigt, jeg kan ikke hoppe. Undskyld mig, Harry. Kan du finde ud af at klatre? Det kan han. Kan de andre også godt det? Ja da. Synes du, du er sjov, eller hvad? Jeg trykker på den forkerte knap! Nej. Jeg går lige, at Harry han kiggede sådan op. Nu er jeg blevet væk. Hvor er jeg henne? Kan vi ikke bare gå forbi her? Nope. Au! Der er fire. Der er let der be fire igen. Jeg forstår altså ikke, hvad jeg laver. Men nej, jeg kan godt huske den her scene. Den her drage, den bliver ved med at komme igen. Farvel og have a good time. My god! Hejsa! Du er smuk. Run og dør, og selvfølgelig kom. Jeg har to liv. Nej, ikke gå den vej. Gå den. Ham der, den ene her, han brænder. Nej. Der er dragon on the way. Nej. Ham derovre, kan han ikke godt lige gå væk egentlig? Tak. Hej dig der, dudesen. Du skal lige gå væk. Og Hermione, hun går bare ind i ilden. Hun går faktisk igennem ilden. Så alt jo, som det skal være. Ham der dragon der, han har altså problems. Jeg trykker på forkerte knapper lige pludselig. Det er så snyd. Jamen, så går jeg bare igennem der. Farvel. Ja, okay. Logic. Logic, folkens. Hvorfor kan jeg ikke se noget nu? Hallo? Nå. Ja, tak. Jeg sidder overhovedet ikke fast. Hold op, hjørnet der, Harry, lige nu. Hvorfor har jeg kun 100 liv? Hallo, my guys. Are you kidding me?
Og mine to folk derovre, de står bare der og kigger. Ja, I må gerne hjælpe, tak. Yes. Hallo? This fire doesn't like me. Ja, okay, farvel. Der er en, der er sur i dag. Hej. Han har altså ikke god humor, ham der. Nej. Nej. Hvorfor det? Åh, jeg har ikke engang mærket det. Hold op, jeg er en god ven egentlig. Hvem er ved at trylle og kan ikke finde ud af det? Hold op, hvor I larmer. Der er altså en herovre, der er træls. Ham der, han ser trist ud. Farvel, karameller. Der er god dragon, der er på vej. Jeg kan godt lide træet, det brænder, men altså... Nej, du må egentlig ikke. Synes jeg faktisk, det synes jeg faktisk ikke er i orden, det der. Han er da smuk. Det var meget nemt, det der. Yes, hvor vi gode egentlig. Hold op, mand. Det er ikke den første udfordring endnu, er det? Jeg har faktisk lyst til at flyve. Okay. Jeg har altid... What? Harry har nok 120 liv lige pludselig. Hvordan skete det? Takker. Jeg kigger overhovedet ikke forbi den. Jesus. Get wrecked. Du går bare ind i den der igen. Takker. Hvor jeg bare elsker det her spil. No offense. Hold op, jeg er bare god til at styre i dag. Eller, wait. Wait, what? Ej! Ej, var det fantastisk! De gik ind i den på samme tid, så det lød som om det var Ron, der havde den der virkelig pils dem. Ej, det var altså flot det der. Ron, han er the champion of the... Au. Jo, der! Excuse me? Hvad var det der? Men det jeg tænker er, hvis de alle sammen kaster besværgelsen på den der. Ja, I må gerne get a move on! Sådan der, og hvis vi løfter den hele vejen herover, så gad Hermione ikke mere, det kan jeg godt se. Ej, Harry, det går galt det der. Okay, sådan der. Ron, du skal lige flytte dig lidt. Den der kan lige gå væk. Au! Det har jeg ondt af. Det er altså ked af, Ron. Hermione, det der, det kommer til at gå galt. Den der plante der i går, den elsker mig. Harry! Hallo, hvad sker der for ham der dudesen her? Han går ind i min svampe. Lad nu stop! Harry, han er god igen. Og Hermione, hun flyver, så det er jo også fedt nok egentlig. Sådan her. You did it! Det var faktisk ikke meningen det der, men okay. Yes, og nu! Yes, nej! Han må have til. Altså, undskyld mig. Jo, nu! Eller ikke. Jeg smider ud over kanten. Men det var sjovt nok. Det var fint nok. Altså, selvfølgelig kan Hermione de fleste point. For det er hun stjal alle mine bønner. Vi skal ind i nok den mest sejeste scene. Og en af de mest sværeste scener. Fordi man skal være god til at flyve. Og det er jeg ikke. Og så skal vi være gode. Og selvfølgelig kan vi kun være Harry til den udfordring. Og nu skal vi fly. Og vi skal fly quick. Han er da glad. Ham der dragen der. Okay, jeg skal lige være god til at flyve igen. Okay, så op. Det er ned. Og ned, det er op. Højre er venstre. Okay. Jeg kan ikke finde ud af at styre. Og sådan her. Det missede jeg kun en lille smule. Ej, det er jeg ked af, Harry. Hvorfor råber han så meget? Der sker jo ikke engang noget. Oh my goodness, det er svært at styre. Oh, tre. Ild. Ej, hvor er det sjovt at styre det her. Okay, jeg har fundet ud af, hvordan man styrer nu. Så ned, det er op. Og højre og venstre, det er normalt. Der er dragon på fri fod. Jeg kan godt nok ikke finde at styre. Ej, det er jeg ked af. Det er jeg ked af igen. Oh, wow. Nej, ikke sjovt. Jo, det er sjovt. Oh my god, den er drag der. Flyv hurtigt, Harry. Pas på. Og der kommer han, flyvende. Jeg vil virkelig gerne prøve den igen, faktisk. Jeg har allerede glemt, at man flyver hurtigt igen. Okay, jeg må godt flyve ind i træerne. Det gør ikke noget. Okay, jeg tror bare ikke, at jeg må flyve i dem der. Ej. Det var undviget på første kant, det der. Hejsa! Du er smuk. Det handler om speed nu. Det er... Undskyld. Det er Sonic Race, det her. Så synes jeg bare lige, at vi skal tage den første, til vi finder det næste skjold. Hvem er jeg? Er jeg Ron? Jeg så ikke, hvem jeg var. Sorry, Harry. Jeg kunne lide Hermione.
Oh, jeg kan smadre toilettet. Ja, jeg smadrer... Jeg har 1500. Han er så sej. Prosit. Kan jeg slå dem i hovedet? Okay. Okay. Det bliver sjovt at forklare det til Dumbledore. Gør den der noget? Er ham der i live? Ej, hvor de gode. Ja, Hermione, du må gøre ligesom den mind. Du kan også lade være. Det er logic på Hogwarts. Jeg kan ikke bevæge mig. Det kan Hermione godt nok heller ikke finde ud af. Så det er fint. Så har vi da noget til fælles. Oh! Undskyld mig, men du stod i vejen. Jeg havde ikke regnet med, at jeg kunne nå den der. Det er måske heller ikke sådan en god idé. Okay, du bliver derop. Du bliver derop. Jeg har bare for at stjæle mine bønner egentlig. Undskyld mig. Ron. Godt klaret, Ron. Det har du virkelig gjort meget flot. Hvorfor siger hun lige præcis det samme som Ron? Okay, godt det. Okay, det giver mening, ja. Han ser så sej ud, ham der. Hvorfor brænder ham der? Han er sur, eller hvad? Ja, oh my god. Det came out shock, den der. Okay, det er kun, når han starter med det her level, så har han 102 liv. Okay. Eller 110. Det varierer. Hvor godt humør han har. Nu synes du, du er sjov, eller hvad? Bare fordi du ramte. Harry, han kan to spells på samme tid. Slå den. Ja, yeah, YouTube. Okay. Elsker Ron. Hallo? Hjælp mig. Nope. Undskyld mig. I to er bare fuldstændig ligeglade, eller hvad sker der herovre? Kom nu. Nej, Hermione. Oh my god. Hvorfor er hun nu også så opsat med de der beans? Hejsa. Han kan parkour lige pludselig. Okay, Hermione. Altså, kan de finde ud af, at I må godt komme herned? Altså, der er ikke nogen, der byder. Jeg går bare lige hurtigt tilbage og kigger, om vi helt sikkert ikke har misset noget. Og vi svømmer? Okay, jamen, så bliver det jo et stort eventyr igen næste gang. Det glæder jeg mig til. Okay, Harry. Okay. Yay! Selvfølgelig! Det er derfor, I er dumme fisk er her. Er der nogen, der er sure her nu, eller hvad? Det var der! Der var nogen, der er sure. Og så blev jeg irriteret. Jeg går ind i ilden. Hvad ser ud til? Du kan jo prøve at styre, hvis det er. Jeg kan ikke se noget, for det er så gerne, den ryster virkelig, virkelig meget. Vi er et great team, når vi samarbejder. Nå, jeg kom faktisk lige i tanke om, at de er her. Okay, men vi har klaret det. Så skal vi bare lige vente på, at den der, den gider stoppe at være træls. Det var virkelig et svært, eller ikke et svært, men et langt level. Har vi ikke fået det her level nu? Jo. Fire mere skjold på lige det der, mand. Det kan være, at nu der er der gået lidt nogle år, så kan det være, at jeg kan faktisk gennemføre The Nether Lake. Jeg har seriøst aldrig nogensinde prøvet. Jeg vil virkelig gerne prøve The Maze. Jeg er virkelig excited for også kampen mod Voldemort. Oh my god, jeg er virkelig excited for det her. Men det må vente til en af de næste gange. Tusind tak, fordi I så med. Håber I nyt den her video. Og ja, det var hyggeligt, som altid. Jeg sidder på Pix Gaming. Vi ses næste gang. Hej hej.